Hvad så? Har I fået tisset? Kommer I ud så? Ronja Svalpe? Ja. Det vil sige, de var ude i butikken, hvor de lige var alene inde i deres rum. Jeg var derude, men de var alene. Og så, så faldt de så, og det var fint nok. Så vækkede jeg dem. Og så tog jeg dem herind i deres rum, inde bag ved lågerne, hvor der er viser, og så blev de tisset. Og så har jeg vækket dem igen nu. Nej, de har ikke sovet. Så har jeg taget dem herud igen. For så kunne vi lige lave en video her i rummet. Kommer I herud? Kommer I de sidste med? Kommer de sidste med? Kommer I? Ja, kommer I med herud? Så må I lige kan lukke lågen. Og det er jo ikke fordi, de ikke må gå herind. Men det er fordi, at når jeg er herinde, så kan vi ikke videofilme jer. Nej, for de kan ikke se jer. Ej, nu er der lige en, der tissede på gulvet der. Jeg så det godt. Jeg havde ellers lige ladt dem være herinde i 5 minutter. Det burde have været nok normalt til, de lige nåede at tisse det rigtige sted. Ikke? Og så tænkte jeg, at vi vil gå hen på denne her bane, jeg har lavet. Jeg har lavet en bane. Ja, sådan. Og så tænkte jeg, at jeg vil prøve at gemme nogle godbidder. Og det er ikke sikkert, at de sådan er helt med på at skal finde sådan noget nu. I hvert fald ikke de små over for Jersey, de små valpe. Men vi prøver. Ja, vi prøver at se, om vi kan finde ud af det. Lad os se, hvad vi har af godbidder. Hvad har vi? Jeg skal lige finde nogen ude i butikken, for de står lige derude. Så nu stikker jeg lige af. Ja. Det var godt. Ja. Tror I kan lide godbidder, hva? Jeg tror ikke, de her valpe var ikke dygtige. Går I på line? Wow. Går I på line? Jeg tror ikke, de her valpe har prøvet at få godbidder. De har fået tykke ting, men de har ikke fået godbidder. Så var mor lige ude hen på holderen. Hvad tænker I om det? Prøv lige at lugte. Det kunne vi da godt spise, siger Bro. Ikke? Ja, jeg laver dem lige lidt mindre, fordi det er altså nogle meget, meget, meget små valpe. Det er det sjovt nogle gange, så synes I derude, når I ser dem i virkeligheden, så tænker I, Gud, hvor er de små i virkeligheden. Fordi af en eller anden grund, så tror jeg bare, at de er meget større, end de i virkeligheden er. De er faktisk ikke ret store. Men nu lægger jeg dem lige her ovenpå. Det er sådan, at hunde jo ikke er beregnet til at se ting, der ligger stille, de er primært beregnet til at se ting, der bevæger sig. Derfor så er det ikke super nemt for dem at se de her godbidder. Det er mere, at deres næse måske... At deres næse skal få øje på det. Og lige nu er det ikke det, de har øvet sig mest i, men det er jo netop det, vi vil prøve at øve i dag. Hallo. Prøv at smag. Prøv at lugte. Hvordan smager de? Hvordan smagte det? Spytter du den ud? Jeg tænkte nok, spytter du den lige ud? Hva? Nå, vi prøver alligevel, ellers så kommer der en eller anden morhund og rydder det hele bagefter, det er helt sikkert. Så jeg lægger lige sådan lidt. Hvis de ligger nede på gulvtæppet, som er så spraglet som det er, så er det helt sikkert, at de i hvert fald ikke får øje på dem. Og som sagt, så er det heller ikke fordi, de i princippet skal have øje på dem. Det er meningen, de skal lugte sig frem til dem. Og så i løbet af den næste periode her, den næste uge eller to, så skulle de gerne blive meget bedre til at opdage ting, der dufter. Der er i hvert fald nogen, der har fundet bøtten herovre. Ikke også? Og jeg har valgt at tage sådan nogle semi-moist, kalder man dem, godbidder. Det er ikke noget, vi gør så tit, men det var ikke skade, man gjorde det en gang om dagen, som sådan en eftermiddagsnoller. Men jeg prøver at finde dem, der er semi-moist, fordi at de er ikke vant til at spise sådan hårde ting. Udover, prøv at se, du ligner en, der skal på toilet. Det skal du ikke, vel? Nej, det skulle du ikke. Nej, du skulle da ej. Ikke? Ej,
ellers så synes jeres mor i hvert fald, når de kommer ind, at det er spændende. Det er lige nå deroppe. Hvis I kan nå deroppe, så vil jeg jo sådan set godt lægge en godbid deroppe. Ikke den store interesse endnu, men kan I se lidt, at der er nogen af dem, der begynder at spise af det? Ja. Og så er det jo det her med miljøet. At jeg har lavet de her ting, man kan kravle op på. Ikke lige den, den er måske lidt for højt til jer. Men I kan kravle ind under den i stedet for. Og det er meningen, at vi sætter det op, for at de kan bruge deres krop. Og jeg tror også, at I derhjemme, når de kommer hjem til jer, så vil de kunne, I vil kunne mærke det på dem, at de er vant til at kravle op og ned og ting, de ikke er bange for ujævne overflader, hvis man kan kalde det sådan. Fantastisk at se dem gå op på det her. Jeg må synes, det er fantastisk. I er næsten lige født. Og nu kan I allerede det. Det var godt. Jeg synes lidt, at ham herovre, at blå, han er lidt irriteret. Må jeg se din nusse? Nej, der er ikke noget galt med din nusse. Fordi han så ud, som om han var lidt irriteret. Han bed sig sådan lidt i bagbenet, og det kan nogle gange faktisk være, fordi de ikke kan nå deres numse. Og så kan man lige tjekke, om der skulle sidde noget tørret skidt op i numsen, men det gjorde der ikke. Der var ingenting. Det vi kalder valgrummet, hvor der er nogen, der kunne løbe måske bedre, hvor herinde er den her dør, der bruger vi, det er vores private bolig. Der kommer valpene også ind, men det gør de primært en af gangen. Kommer de derind og hygger lidt med os. Det her, det hedder valgrummet, og herude, der er der rigtig mange lyde og muligheder for oplevelser. Det er her, de er det meste af tiden. Der var en, der skal på toilet. Nu kunne man se. Man kunne godt se på dig. Ja. I den anden ende af rummet. Ej, hvad siger du så, orange? Hvordan var det? I den anden ende af rummet, der går man ud til butikken. Så er der også døre ud til nogle hunderum. Og så er der døre ud til haven herover i den anden side. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor jeg peger. Dørene til haven er herover. Her er altså de her tre rum. Jeg kan godt lige løfte kameraet lidt en gang, så I måske lidt kan se det. Så, den hvide dør er privatboligen. Så er der udgang til haven. Nu ser vi, om vi kan se. Ej, nu gik de faktisk lige præcis væk, for ellers så stod der nogle af møderne lige uden for døren der. Og så er der 1, 2, 3, altså et rum. To rum, tre rum, og så kan man gå ud i butikken af den dør derovre. Og så er der lige en dør heromme bagved, ind til et andet rum, der også styrer op til gårdspladsen. Er I seje? Er I det? Er I seje? Ja. Mor piller på kamerastativet, så piller I også kamerastativet, ikke også? Ja. Det er sådan, det er. Hvad så? Er det sjovt? Fik du gjort dig færdig? Vil du gerne ud igen? Det var godt. Skal I lige have lov til?
møderne her engang, som nu er kommet tilbage hen foran døren her. Jeg skal lige se, om jeg kan træde derover, uden at træde på en masse hundevalpe. Kan I se dem der? Bærs, der sidder Jersey, og så ligger den hvide Lexi, og så Ronja sidder lige der. Lige der sidder Ronja. Ikke også? Og ser jeg Lexi? Ej, jeg mente Lua. Den hvide er Lua, og Luas valpe ligger lige der. De er lige kommet ud af fødekassen. Kan I se dem? Kan kameraet finde ud af det? Der, det er Luas valpe. Kan man lige kigge ud i haven der også? Ja. Der er nogen, der er lidt irriteret. Hvad er I irriteret over? Ved I det selv overhovedet? Hvad? Ved I det overhovedet selv, hvad I er irriteret over? Ja, I er simpelthen ret i. Hvad siger Blå? Hvad siger Blå? Er du lidt irriteret på en eller anden måde? Er der noget, der irriterer dig? Hvad? Hvad er du irriteret over? Er du bare sådan, måske har du fået nok for i dag? Det er det, du føler? Ja. Ej, din lille botnak! Du skal jo ikke kravle derop. Du er alt for lille til at kravle derop. Hvad er det, du kom derop? Det er sådan, at hunde kan ikke sådan rigtig se tredimensionalt. Hvilket betyder, at de jo faktisk ikke rigtig kan se, hvor højt op der er, og hvor langt ned der er. Så nogle gange kan de være bange for at gå ned, gå ned for en meget lille højde, for de kan ikke vurdere, hvor langt ned der er. Og andre gange så kan de finde på at hoppe ned for noget, der er alt for højt. Fordi de simpelthen ikke kan vurdere det. Ikke også? Jo. Er du måneprik? Hvor? Er du måneprik? Det er du da. Fald benet ned. Hvor? Er du sej? Jo, du er så sej. Ja, der var nogle godbidder der. Det var. Er du ude og lede efter godbidder? Der var en der. Prøv at se, jeg fandt lige en til dig. Kig derned. Jeg havde den ikke i hånden. Pas bare. Hvordan synes du, det går? Går du bare lige ud i luften? Gør det ikke? Går du bare lige ud i luften? Okay, så gå. Så gå herover til mig. Så gå herover til mig. Nøj. Er de søde? Hvad? Ups. Det er første gang, de her valpe er sammen i øvrigt her, da I så dem ude i butikken lidt tidligere. Det er simpelthen første gang, de har mødt hinanden. De er godt nok naboer, men de har ikke mødt hinanden før. Og jeg synes bare, at det var rigtig, rigtig sjovt. De passer jo godt sammen i størrelsen lige nu. De bliver ikke ved med at passe sammen i størrelsen, fordi de her Ronja-valpe, det er dem, der er mest mørke i dag. Ronja-valpene bliver væsentligt mindre end de andre valpe her over fra Jersey. Væsentligt mindre. De bliver i hvert fald nogle kilo mindre. Og derfor vil de også efterhånden, så vil de lyse vokse fra de gyldne i det her, i den her forsamling her. Ja, gørs. Men indtil videre er I rigtig gode sammen i størrelsen. Ja. Yeah. I passer helt perfekt, og I opfører jer pænt over for hinanden, ikke også? Det gør I nemlig. Hvad så, lille frække Orange? Hvad lavede hun? Hvad lavede hun? Det var godt. Nå, har I lidt styr på dem her? Det her, det var antracit. Rød prik. Lysergrøn. Og det er jo Jerseys valpe, vi kigger på lige nu. Og lyserblå stribe. Lyser blå stribe, lyser rød, mørke blå og orange. Ikke også? Jo, det var jeg. I det andet kul, der har vi lilla. Vi har orange. Så har vi den store stribe, ja. Og så har vi rosa.
rosa med glimmer på. Gul, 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 gul. 1, 2, 3, 4, 5. Nå, og den sidste ligger så over hjørnet. Yes, var det lysegrønt, vi manglede? Var det lysegrønt? Ja, lysegrønt er god ting. Og det skal man også bare gøre. Man skal bare gå i seng, når man ikke gider være vågen mere. Ikke? Ja. Det har altså godt nok også været en begivenhedsrig dag i dag. Det var et svært ord. Ikke også? Jo, det har det altså. Det har været fyldt med begivenheder i dag. Fordi jeg har været ude og lege. Ja, det var godt. Jeg er så dygtig og den store. Ja, og hvem er her om baby? Det var den lille antracitgrå, ja. Yeah. Og gulleweed. Og gulleweed. Og den store blå var lidt oppe i sindene, for han var lidt irriteret før. Rød præg. Rød præg. Lidt så rød. Lidt så rød. Og rosa. Og orange. Og gulleweed. Jeg kan ikke lige nå, det er lysegrøn og orange. Ja, de er lidt mere rolige nu, ikke også? Altså, for det første er jeg rolig, og for det andet så er der skrudt ved at være brugt. Ikke også? Jo, der er skrudt ved at være lidt brugt. Skal jeg hjælpe dig op igen? Åh, sådan der. Jeg skal også nusses. Og den stemme skal jeg også have noget af. Og det skal jeg også, siger den så. Og det skal jeg også, siger den så. Og så mig, og så mig. Hallo? Hallo, hvad synes du selv? Må man godt det? Har du snakket med din mor om det? Må man godt blive i menneskerne snakker? Det må man ikke. Nej, det må man ikke. Prøv lige se en cutiepasse her. Prøv lige se en cutiepasse. Det er blå stribe. Ja, det er blå stribe. Ikke op, blå stribe. Sådan, det ligger der. Ja. Yeah. Og antracitgrå. Og antracitgrå. Ja, ja, jo. Og antracitgrå. Ja, ja, jo. Og den lille lyserøde. Som ikke er helt så lille. Ja, det var godt. Er du også fin? Er du også cute? Ups. Ups. Hvem kom der? Var det Lilla? Der kom susende. Og hun kom susende. Og rød præg. Rød præg. Ja. Det var godt. Hvad siger den store blå? Hvad siger den store blå dreng? Hvad siger den store blå dreng? Ja. Den store blå dreng.